I anledning af 500-året for den protestantiske kirkereformation den 31. oktober i år vil jeg tale ud fra emnet Kurfyrstens drøm og dens betydning for reformationens videre udvikling i Europa. Hertil vil jeg læse Guds ord i apostlenes gerninger, det andet kapitel fra vers 14. Og jeg læser fra Seidelins nytestamentlige oversættelse, udgivet af det danske bibelselskab i 1974. Apostlenes gerninger, det andet kapitel, fra vers 14. Der rejste Peter sig sammen med de elve og råbte ud over menneskemængden. I jøder og alle jer andre, som bor i Jerusalem. Tag, det, tag dette til efterretning, og mærk jer nøje mine ord. Disse mænd er ikke, som I mener, berusede. Det er dog morgenen endnu. Det, som sker her, er, hvad der er talt om hos profeten Jol. Og det skal ske i de sidste dage, siger Gud. Jeg vil udgyde min ånd over alt kød. Jeres sønner og døtre skal profetere, og jeres unge skal se syner. Jeres gamle skal skue i drømme. Selv over mine tjenere og tjenerinder vil jeg i hende dage udgyde af min ånd, og de skal profetere. Lad os bede sammen. vores himmelske far. Vi takker dig for denne dag, og beder dig inderligt om, at du vil sende os din gode heligånd, for at oplyse os om, hvad vi skal tro, og hvad vi skal gøre i Jesu dyrbare navn. Amen. Frederik den Vise, kurfyrste af Sachsen i Tyskland, var Martin Luthers mægtige beskytter og beundrer. Da er taktiske grunde først konverterer til den nye tro på sit dødsleje i 1525, 62 år gammel. Han gjorde den lille by Wittenberg til et lærdomscenter ved at grunde et universitet med de efterhånden bedste kræfter i 1502. Kurfyrsten havde en mærkværdig drøm natten til den 31. oktober 1517. Jeg gik i seng, træt og udmattet, og faldt snart i søvn efter at have bedt min aftenbøn. Da jeg havde sovet i to og en halv time, vågnede jeg. Jeg var vågen til midnat. Mange tanker gik igennem mit hoved. Jeg bad for de stakkels sjæle i skærsilden. Jeg bad indtrængende Gud om at vejlede mig og mit folk til sandheden. Jeg faldt i søvn igen. Jeg drømte, at den almægtige Gud sendte mig en munk, så var en sand søn af apostlen Paulus. Alle de hellige fulgte munken efter Guds orden, for at vidne for mig, at han ikke var kommet for at gøre oprør. Men alt, hvad han gjorde, var jo i enstemmelse med Guds vilje. De hellige spurgte kurførsten i en høflig tone, om munken måtte få lov til at skrive noget på kirkedøren i Wittenberg. Gennem min rådgiver gav jeg ham lov. Derpå gik munken op til kirkedøren, og skrev med store bogstaver, at jeg kunne læse skriften på mit slot. Pennen, som han brugte, var så stor, at dens ende nåede helt ned til Rom, hvor den gennemborede begge ører på en løve, som lå på lur, parat til at springe frem. Den lange pen fik også pavens doble krone, til at vakle på hans hoved. Alle kardinalerne løb hurtigt op til paven, for at forhindre tronen i at falde af hans hoved. Henvendt til hertug Johannes, der var hos ham på slottet, sagde han, du og jeg bror ønskede også at assistere. Jeg strakte min arm ud men i det øjeblik vågnede jeg med min arm strakt i vejret. Jeg var meget forbavset over, at munken ikke havde bedre styr på pinden. Jeg kom til mig selv. Det var jo bare en drøm. Men jeg faldt i søvn igen. Jeg kom tilbage til drømmen. Løven, der stadigvæk var plaget af pinden. Begyndte at brøle af alle kræfter, så meget at hele byen Rom og alle stater i det hellige romerske rige løb sammen for at se hvad der var sket. Paven befalede dem alle at opponere imod denne munk og henvendte særskilt til mig, da munken befandt sig i mit fyrstendømme. Jeg vågnede igen. Jeg bad Herrens bøn, Fader hvor? Jeg bad Gud om at bevare paven. Endnu en gang faldt jeg i søvn. Der drømte jeg, at alle fyrster i Europa, og vi var blandt dem, der hastede til Rom, og stræbte en efter en af knækkepind. Men jo mere vi prøvede, jo stærkere blev pinden. Jeg spurgte munken, hvorfra han havde fået denne pind, og hvorfor den var så stærk. Pinden svarede han, tilhørte en gammel gås i bøhmen. Jeg fik den fra en af mine gamle lærere. Med hensyn til dens kraft og styrke, er det umuligt at fratage dens indre kraft. Jeg er selv forbavset over det, sagde munken. Pludselig hørte jeg et stort brav, et stort antal pænde. Sprang ud af munkens lange pind, så vågnede jeg af min drøm. Det var morgenen den 31. oktober i 1517. Kurfyrsten fortalte hele drømmen til sin ven, Hertog Johannes. Hvad betyder denne drøm? Der må være en Josef og en Daniel til at udlægge den. Da Frederik den Vise havde fortalt hertugen den sidste del af drømmen, kom netop munken med sin hammer og udlagde hele drømmen. Der er ingen tvivl om, at denne drøm kommer fra Guds hellige ånd hele drømmens forløb, kan vi ikke genkende til, da den protestantiske kirkereformation fulgte kurfyrstens drøm trin for trin. Kurførst Frederik den Vise var ikke den første, der så Martin Luther og her i en drøm. Gud åbenbarede ham for den ømiske reformator, Johan Hus længere tilbage i tiden. Johan Hus sagde i sin dødstime i året 1415, I dag sejrer sandhedens fjende over mig, men sådan vil det ikke blive ved med at være. Der skal fremstå en fra det jævne folk, uden svær og myndighed, og ham vil de ikke kunne besejre. Kurfyrst Frederik den Vise og Johan Hus så den samme person, Martin Luther, skønt der var over 100 år, der skilte dem i tid. Luther sagde nogle år efter reformationens begyndelse, Gud fører mig ikke. Han skubber mig fremad. Han bærer mig afsted. Jeg er ikke min egen herre. Han sagde også: I Guds navn har jeg begyndt dette arbejde. Det blev fuldført uden mig og ved hans kraft. Selvom den lutherske, romerske, katolske kommission for kirkens enhed, skrev under på en fælleserklæring i Lund Domkirke sidste år om genforening. Mennesket spor, men Gud rår. Kurfyrstens drøm er klar i sin tødning. Mange pende var i gang med at skrive Reformationshistorien. Og dermed blev Guds ord oversat fra grundsprogene til tysk, engelsk, fransk, spansk og italiensk, så folk kunne forstå evangeliet i deres renhed og styrke på deres eget sprog. Reformationsbevægelsen havde sit udspring i Bibelen og Bibelen alene. Det er ikke så længe siden, at jeg mødte en ung mand på Ringsted Torv. Jeg gik rundt med den store strid i min hånd og delte ud til højre og venstre. Han kom cyklen op til mig i hurtig fart. Jeg kendte ham. Han havde været ansat på Nutana, i afdelingen. Og han spurgte, hvad har du i din hånd? Når jeg fortalte ham om indholdet i denne bog, jeg sagde til ham, du må få denne bog uden penge, hvis du bare vil læse i den. Der gik 14 dage, så kom han tilbage, og sagde til mig, at det var en fantastisk bog at læse. Og op ad lommen tog han 100 kroner og gav mig. Men jeg har det motto, at når jeg har læst en bog, så giver jeg den videre til en anden. Jeg gav min bror denne bog. Han læser religionshistorie på Københavns Universitet. Han skal være kan med. Og han læste også bogen igennem på rekordtid. Det var meget intelligente brødre. Og så læste han om Johan Hus. Og så sagde han til sin bror, vi har ikke Johan Hus på vores pensum er det fordi den historiske sandhed for mange er gemt eller skjult for den? Og det er en god idé, da den unge mand sagde til mig, når jeg har læst bogen, så giver jeg den videre. Der er mission i det. Er vores penne skarpe nok til at skrive reformationens sag i dag. Er hvor tung og blev heldiggjort for at fortælle om dens ånd og kraft? Ordsproget siger: pinden skærer ofte dybere end sværet." Der var tidligere udgivelser af Guds levende ord før Luthers tid. I 1490'erne lærte Oxford-professoren Thomas Lindekrøs sig græsk, for at kunne sammenligne den tekst, der findes i den, den forhandværende og forvrængede latinske Bibel, vulgaltagen. Den havde ikke engang bevaret det grundlæggende en, enkle evangeliebudskab. Og da jeg læste Guds ord på grundsproget, og sammenligne den med vulgataen, så sagde jeg til mig selv, er vi dog overhovedet kristne ud fra vulgataen? En anden Oxford-professor på den tid, John Collett, lærte sig også græsk og oversatte det til engelsk i St. Paul's Cathedral i London. Mennesker var sultne efter at høre Guds ord på et sprog, de kunne forstå. Og i løbet af seks måneder var St. Pauls Cathedral pakket med 20.000 mennesker indenfor og 20.000 udenfor. Det var et nyt budskab i middelalderen, selvom det er et gammelt budskab. Gud har givet han, hans reformation i det 500-tallet to store gaver. tiden hvor folk de vendte tilbage til de gamle skrifter, den gamle kultur for at lære den, og for det andet bogtrykkerkunsten ved, ved Johan Gutenberg. Har vi den rigtige Bibeloversættelse? Den rigtige spørger efter den, fordi den oprigtige gerne vil være kristen. Kurfürst Frederik den Vise drømte i sin første deldrøm, at Gud den Almægtige sendte ham en munk, som var en sand søn af apostlen Paulus. Før deldrømmen havde han bedt Gud om at lede ham og hans folk til hele sandheden. Det gik også i opfyldelse straks efter hans drøm. Luther kom med hammer og 95 teser. Og Frederik den Vise af Sachsen var den første, der læste disse 95 teser på latin. Luther skrev mig et, blandt andet en stor bibelkommentar til Galaterbrevet. Og den udkom i 1535. På side 189 har han korrekt oversat Pauli bibelvers i Galaterbrevet det andet kapitel og vers 16, at vi måtte blive retfærdiggjort af Kristi tro og ikke af lovens gerning. Kristi tro kommer i fokus her i 2.16 i Galaterbrevet. Det skal den også være. Det er Pauli ærne. Luther følger efter. Når man læser de danske bibeloversættelser vedrørende Galaterbrevet 2.16, læser man følgende tekst. Vi ved, at det menneske ikke gøres retfærdigt af lovgærninger, men kun ved tro på Jesus Kristus. Det er fra det Nye Testamente 1948, Sejtlins Nye Testamente fra 1974 og 1992 Bibelen. Umiddelbart læser vi her om vår tro. Men her i Luthers oversættelse af Galaterbrevet 2.16, kommer det tydeligt frem, at vi bliver retfærdiggjorte af Kristi tro, og ikke af lovens gerninger. Når man skal have en klar dansk oversættelse, må man gå til de ældre danske bibeloversættelser. For eksempel Bibelen eller den kristne kirkes hellige skrift, der er oversat for grundteksten af dr. Jakob Christian Lindberg, 1866, København. Han skriver med gotiske bogstaver vide at et menneske ikke bliver retfærdiggjort af lovens gerninger men ved Jesu Kristi tro. Jeg blev glad for at læse denne grundtekst. Så vi ser her at Martin Luther er en sand søn af apostlen Paulus. Vi bliver i den samme bibeloversættelse og læser i Romerbrevet det femte kapitel og vers 19. Til ligesom de mange er blevet sønder ved det ene menneskes ulydighed, således skulle de mange blive retfærdige ved den enes lydighed. Her tales det om Adam og Kristus, den anden Adam. Adam den første er repræsentant for den fortabte menneskehed. Kristus er repræsentant for den frelste menneskehed. Adam og Evas efterkommere evner ikke at frelse sig selv ved deres egen tro. Det er kun Kristi lydighed der rækker sorgfit vi ser tydeligt i de samlede bibelord, at Kristi tro er hans lydighed. Læg mærke til, at den store apostel sætter tro og lydighed sammen til et ord, troslydighed. Og det er i Romerbrevet, det første kapitel, og vers 5, og kapitel 16, og vers 26. Jesu Kristi troslydighed kan føre alle Adams efterkommere til retfærdighed. Ifølge det nye testamente af 1948 læser vi ifølge Johannes evangelium, det første kapitel, vers 12. Alle dem, som tog imod ham, gav han magt til at blive Guds børn, dem som tror på hans navn. Når nu den protestantiske princip, eller det protestantiske princip, det er at gå tilbage til grundskriften, så har jeg det gjort i det her tilfælde også. Og det er Johannes, det første kapitel, og vers 12. Og det, hvor der står, at han gav dem magt til at blive Guds børn, det er ordet exousia. Det betyder det har seks synonymer i det græske ord. Det er først tilladelse, autoritet, myndighed, ret, frihed, magt eller fuldmagt til at gøre noget. Og så stiller jeg spørgsmålet. Hvad er det, vi kan udrette, når han har givet os en sådan magt? I en lille bog, der hedder Lys over hverdagen, af LNG White, del 2, sid 120, står der, Når en sjæl tager imod i Kristus, modtager han kraft til at leve kristelig Hans troslydighed får du givet uforskyldt. Den gives af noget, og bare af noget. Menneskets overgivelsestro er ikke i sig selv en frelsende faktor men den er nødvendig. Menneskets overgivelsestro møder Kristi tro. Den når derhen, og ikke længere. Og så er det Kristus troen, der fører dig fra, hvor du står, og helt hjem til det evige boliger. Kristus er vores retfærdighed. Og med Martin Luthers enkle ord, sola, alene. Martin Luther skrev allerede i 1509, når et menneske i dag grænsker Guds ord og lever efter det, vil kirkereformationen Fortsat at vinde sejre. Amen. Lad os bede. Vore almægtige himmelske far, vi takker dig, fordi du satte reformationen i gang i 1500-tallet. Og vi ved, at selv fra Martin Luthers mund, sagde han, at den ville fortsætte, og i din kraft herefter. Vi takker dig for denne historiske sandhed, selvom mennesker siger noget andet, så er det dig, der råder i alle ting. Og vi takker dig for Martin Luther og alle de andre reformatorer, der adlyder din stemme da de læste dine ord på grundsprågene. Og vi takker dig, fordi du har fået sandheden. Lad os give sandheden videre, videre os frit. Og du i din kraft, Herre, vil give os den og give os magt til at blive dine børn og vidner i en verden, som er ved at gå under. Hjælp os til denne gerning, vi beder i Jesu navn. Amen.